Hej, det er Annapolis her. Vi er meget ked af det, men det her, det bliver nok vores sidste sang. Undskyld. Sådan er det. Så vi ses. Ej, vi laver bare sjov. Annapolis. Du kan intet. Talentløse piece of shit. Andet end at hate. Du er forhindret. Ja, du blev slayed. Og hate dig, din hateful lille lort. Kald din kending Annapolis, for vi går aldrig bort. I lovede egentlig en shitstorm, men hvor blev den af? I kunne nok ikke mere, så prøv at fuck af. Hader alle, der er bedre end dig selv. Det gør ikke dit liv bedre alligevel, så hvorfor gør det? Tag dig i dig igen. Så vil du have en fortsat god aften, lille ven. Tror de kan tage mere, eller skal vi lige holde en pause? Jeg ved det ikke, altså. Måske var vi lidt aggressive. Nu er det jo også en special edition. Ja, det har du ret i, ikke? Altså, jeg synes bare, vi skal gøre det alligevel, så. Annapolis er tilbage. Skyld! Annapolis.